Jonas! Jonas! Tak skal I have. Velbekomme. Det lyder mere imponerende, når der er 6.000 der råber det, men det lader vi det. Et point i dag mod Esbjerg og nogle af de andre hold, som ligger lige bag ved OB. De klarer det heller ikke så fantastisk, bortset fra Brøndby. Men kunne godt lige have brugt de 3 point i dag, ikke? Jo, det gør det da lidt ekstra ærgerligt, at man ikke får de 3 point, og de andre også smider point i dag. Men altså, er det tunge ben, der gør det? Fordi Esbjerg var jo ikke imponerende. OB har også spillet bedre i sæsonen, end vi gjorde i dag. Nej, jeg tror, at alle holder tunge ben, så det er det samme for begge hold. Men sådan en kamp som i dag, nu har vi, der har snakket meget om, OB er et af de bedste udhold i fastligaen. Hjemme, der kniver det lidt mere. Er der et eller andet mentalt, der gør det, eller er det tilfældigheder? Nej, det tror jeg ikke. Altså, for mit vedkommende har jeg ikke noget problem med at spille her på Odense Stadion. Jeg tror bare, at det er tilfældigheder. Og hvordan har du haft det med din tid, nu du er kommet til OB? Du blev kastet ud i det med det samme, fordi Anders Møller han er blevet skadet, og jamen, nu er du fast marker med Ulrik Laursen derinde i midten. Hvordan går det, synes du? Jo, jeg synes, at det går udmærket. Altså, det kan selvfølgelig hele tiden blive bedre, men det kommer med tiden. Altså ser man også lidt positivt på det, at vi holdt trods alt 0 i dag? Ja, det er altid dejligt som forspiller. Og nu ser vi så frem, der kommer jo en kamp her næste Sandstikke hjemmekamp. Det er FC Midtjylland. 1 point foran, og vi har dem, så vidt jeg husker, 2 gange. En gang hjemme og en gang ude lige ugen efter. Tror I på den der anden plads? Ja, helt klart. Altså, det er den, vi skal op og have. Det er 100. Og så er der jo en pokalkamp også. 2 kampe mod Viborg. Var det ønskemodstanderen? Ej, personligt ville jeg hellere have trukket Lyngby. Men altså, Viborg er også et hold, som vi skal slå ud over 2 kampe. Og det ser jo meget godt ud. Til Viborg plejer vi ikke at have voldsomme kvaler med, kan man sige. Så en pokalfinale i parken, der simpelthen dag. Jamen, det tror jeg da på, men nu gælder det om at være koncentreret og gå ud og spille ordentligt mod dem over de 2 kampe. Indtil videre kan du jo se tilbage på en kamp i dag, hvor publikum har valgt dig som man of the match, og det skal du selvfølgelig have noget for. Og vi har Jes stående herude bag, både med gaver til dig, men jeg håber også, du har stadig din trøje på. Den skal du lige give væk. Hvis man har købt et lod, så er det den der, man kan få. Du trækker et lod over i den store pokal der. Hvad står der på det? Nummer 236. Q236, hvem har den? Ej, stop den igen! Jeg kan ikke passe den samtidig! Jeg holder den lige. Thomas, når du får den på, så står der trost om bagpå. Og jeg bliver nødt til at lige høre, hvor mange OB-trøjer har du nu? 50, tror jeg. Og det er godt. Jeg er virkelig en værdigt trængende. Tillykke til Thomsen. Du får lige et par små gaver for indsatsen på banen i dag. Næste gang håber vi, at det også bliver til 3 point, og vi håber på et endnu bedre fremmøde her i Carlsberg Corner. Og du er fortrøstningsfuld med hensyn til resten af sæsonen. Det ser godt nok ud. Ja, det synes jeg. Jeg synes, at det er gået fint nok. Altså, siden Michael har taget over. Som bare har 3 point i dag. Det får vi næste gang. Man of the match i dag med nummer 18. Jonas! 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 Tak skal I have. Velbekomme. Skal jeg lige have hilsen. Næste kamp herhjemme. Pokalkamp mod Viborg.